velkommen til alle, og jeg vil sige tak til Lytter Bygs, som har sørget for, at vi i dag kan fremlægge al den dokumentation, der er for psykofarmaka, og som har været vedligeholdt i overvis. Derefter så vil jeg sige tak til de eksperter, der er mødt op, og det er herude fra, der er læge Svend Frederik Østerhus, så er det hjerteekspert Milena Benhuga, det er embedslæge Børge Sommer, det er doktor, hvor han er. Så er det doktor i kemi Ole Sørensen og farmaceut Birgit Toft. Mit navn det er Jesper Handenborg, og her der har vi Olga Hundtjern ved min side, som vi så for skræk, fordi vi får to eksperter på USA med på storskærmen. Den ene det er Anne-Blake Tracy, og den anden det er Peter Bain, og Peter Bain det bliver efter boksen. Men vi går i gang med, vi deler høringen her i, jeg vil også sige tusind tak til jer, der er kommet her i dag, og tak til vidnerne, jeg havde håbet, at jeg kunne dirigere jer på plads, så vidnerne kunne sidde op for jer. Men det kan vi vende tilbage til. I hvert fald så er høringen her, den er delt i to, hvor at vi i første omgang vil afhøre vidner, og så der fortæller, hvorfor de gik vidner, og hvordan de reagerede, og de er og stanser deres fortælling, de stanser, hvor at de holdt op med at tage billederne, så vil eksperterne fortælle, hvorfor at de udvikler de symptomer, som de udvikler. Jeg vil også gerne understrege, at når vi er her i dag, så er det ikke for at have penge ud af lommen på medicinalindustrien. Det er ikke bare, at mennesker er dybt deprimerede, det er ikke må få en lille pille. Jeg har taget dagens medicin med, hvor at Danmarks Radio blev skældt ud, fordi at de havde lavet skræmmekampagne. Og de ville skræmme mennesker, som havde brug for antidepressiver. Og inde i bladet her, der kan man så se, at der er citeret på Hvidebæk i at fortælle 460.000 danskere på eksempelvis skydepiller. Men på Hvidebæk er citeret for at sige, at mellem 1-2% af danskerne er så deprimeret, at det er medicinkrævende. Og så konkluderer Danmarks Radio ganske rigtigt. 1-2%, det vil sige 50-100.000, der er rimelig langt op til 460.000. 350.000 mennesker er fejlmedicineret, mener Danmarks Radio, hvilket de er fuldstændig ret i, og de føler, de er meget alvorligt. Det er også meget alvorligt, og hvor alvorligt det er, det er det, at vi vil se på i dag. Vi kan nok ikke hjælpe de 350.000, der er fejlmediceret. Men det, at vi håber i dag, det er, at vi laver lovindgreb, sådan at yderligere fejlmedicering kan undgås fremover. Og så vil vi ellers starte med, og jeg har bestemt mig til, at jeg vil være den første vidne og fortælle min historie. Derfor vil jeg gå op til viden i videnssnakken. Kan man høre mig her? Mit navn det er altså... Mit navn det er altså Elisabeth Halmelund. Det er ikke den der. Jeg skruer op og sender den her. Jeg tror, det er heroppe. Jeg skal sende den. Så prøver jeg nu. Godt. Mit navn det er Elisabeth Halkendorf, og jeg var journalist og forfatter. Og min historie den starter tilbage i 2005, hvor jeg en nat i august gik i seng og ikke kunne falde i søvn. Hver gang jeg lagde mig ned, så følte jeg det som om, at, at jeg struknede. Jeg kunne ikke trække vejret, og... Hvad? Jeg slukker den lille lampe der. Ja. Du taler bare ud. Bare tage ved. Det er ligesom det. Er det okay? Jeg kunne ikke trække vejret. Og når jeg lagde mig ned, så blev jeg sådan ligesom og lukkede øjnene, så blev jeg nærmest martret af min... Jeg har haft en meget ond mor og lillesøster, og de var nærmest ligesom dæmoner og martrede mig. Og til sidst, så kunne jeg kunne overhovedet ikke falde i søvn. Til sidst, så rejste jeg mig op og gik ind i stuen og satte mig ned og ventede på, at min læge, han skulle åbne. Lige så snart jeg kom til, så ringede jeg op til ham.
klokken 8, og så gik jeg derop. Og jeg kunne kun gå 10 meter ad gangen, så måtte jeg standse og hive efter vejret. Da jeg kom op til ham, så sad jeg og rystede og skælvede over hele kroppen, og jeg græd, og jeg var træt, og jeg havde slet ikke sovet hele natten. Så den kloge mand, han lænede sig tilbage i stolen. Der kom ikke nogen små spørgeskemaer frem. Og med armene over kors bedømte han, at jeg havde fået en depression. Det vil sige, at i løbet af natten, da jeg lagde mig ned i min seng, så havde depressionen ramt mig sådan her. Ikke? Og jeg har aldrig haft en depression i hele mit liv, så jeg anede ikke, hvordan sådan en skulle foregå. Men han udskrev sig lykkepiller, og så fortalte han, om 3 uger, så skulle jeg komme tilbage og fortælle, hvor godt jeg havde fået det. Jeg fik det imidlertid ikke så godt. Jeg begyndte at få væske i fødderne, og hjertet det bulrede afsted. Så efter 3 uger, så kom jeg op og fortalte, at jeg havde fået så meget væske i kroppen og i fødderne, og hjertet det hamrede løs. Og så sagde han, jamen, nu ville han ikke, så han ville ikke tage ansvar for mig. Den var jo helt gal med mig. Jeg måtte til psykiater. Så han skrev en henvisning til psykiater. Så det var meget svært at få fat i den her psykiater her. Og i mellemtiden, der skete det, at mit hjerte, det skabte sig fuldstændig vildt. Det bankede så hårdt, så man kunne se det uden for tøjet. Min trøje, den bevægede sig frem og tilbage. Og en aften, jeg stod ude på badeværelset og havde været i bad, så stod jeg foran spejlet, så kunne jeg se mit venstre bryst. Det svingede frem og tilbage som sådan en tja-tja-kugle. Så hårdt bankede hjertet. Så begyndte jeg sådan at tænke, det er noget mærkeligt noget. Så ringede jeg, da jeg havde jo fået at vide, at det var noget psykisk, ikke? Så ringede jeg op til psykiatrisk afdeling, og så fortalte jeg, at min læge havde fortalt, at jeg havde en depression, og nu ville jeg høre, om det var helt normalt, at hjertet det bankede så vildt, så man kunne se det uden på tøjet. Jo, sagde de, det er meget normalt. Så spurgte jeg, om det var farligt, om det var noget, man kunne dø af. Nej, høj latter, ikke? Ha. Nej, det kan man ikke gøre, det er højst lidt ubehageligt. Nå, men til sidst så får jeg fat i den her psykiater og hejser mig op ad trappen til ham på første sal, Jeg havde fået sådan en henvisning med, heldigvis. Og der kigger han på, og så siger han, hvad er det for noget med væske i fødderne? Så stak jeg sådan en pote frem til prøvevisning. Så sagde han, det har ikke noget med depression at gøre, der er noget rivravruskende galt. Så nu fik jeg en ny henvisning, denne gang til et laboratorium. Og der gik jeg op. Der tog man blodprøver og blodtryk og hjertekardiogram. Og da det var overstået, så løb sygeplejersken, så hun rev strimlen af det her hjerte, den der hjertemaskine, og så løb hun ind ved siden af. Og der kunne jeg høre, at hun talte meget ophidset med en læge. Og jeg strakte mig på briksen for at høre, hvad der blev sagt, for jeg lå stadigvæk med elektroder på. Ikke? Så, og jeg mener, jeg hørte Frederiksberg Hospital blive nævnt, men det er nok fordi, at jeg kender det ikke. Men i hvert fald, så kommer hun tilbage, og så spørger jeg, om der er noget galt. Det måtte jeg tale med min læge om, og de havde lige forsøgt at få fat i ham, og der var telefonsvar på. Så siger jeg, men jeg skulle også tale med ham, når der kom svar på blodprøverne. Det gjorde jeg så også, og han siger så, at jeg skulle tage op på Frederiksberg Hospital, og det skulle gå lidt stærkt. Han havde ringet derop, og de mente ikke, at det var en hastesag. Så siger han, det gør jeg i morgen. Så siger han, i morgen kan være for, og så sagde han ikke mere, og jeg vidste, at han ville sige for sent. Men i hvert fald, så tænkte han, det haster åbenbart ikke, vel? Men mine blodprøver var skæve, fortalte han, og der var noget helt galt med calciumomsætningen. Så jeg ventede, fordi jeg havde så meget arbejde, og det skulle jeg sådan lige være færdig med. Men så en dag, så fik jeg frygtelige smerter i brystet. Så pillede jeg mig op på Frederiksberg Hospital, og her blev jeg indlagt. Her tog man mit blodtryk, og det viste sig at være på 230. Så blev jeg indlagt. Først på noget, der hedder akutafdelingen, hvor man gik i gang med at sænke mit blodtryk gradvist. Så blev jeg hejset videre op til hjerteafdelingen. Og op på hjerteafdelingen dagen efter, der fik jeg hjertet scannet. Og det viste sig, at jeg havde hjertesvigt i venstre side af hjertet, hvor hjerteklapperen var holdt op med at fungere. Så det var sådan, den var lige op over byen. Ikke? Så i begyndelsen af november, det her, jeg blev indlagt i slutningen af oktober, fra at jeg havde været hos lægen der i august. Så er vi fremme til beslutningen i oktober. I begyndelsen af november, der var jeg stabiliseret så meget, så jeg blev udskrevet. Og så fik jeg at vide, at nu skulle jeg gå op på noget, der hedder hjertesvigtsklinikken. Og der skulle de følge mig, mens at dosis af blodtrykssænkende blev sat gradvist op. Så jeg blev udskrevet, og så tænkte jeg, så havde jeg jo ingen depression, så var der jo ingen grund til at gå og spise de der lykkepiller der. Så dem droppede jeg fra den ene dag til den anden. Og så gik så nogle dage, og så lige pludselig, jeg fik det rejse, jeg rystede over hele kroppen, og jeg kastede op hele tiden og kravlede rundt, ikke?
kunne ikke stå på benene, havde helt frygteligt. Så ringede jeg, havde skiftet læge, så ringede jeg op til min nye læge, som sagde og spurgte, om det var bivirkningerne ved det her blodtrykssænkende medicin. Nej, jeg måtte hellere komme op og tale med ham. Så fik jeg en pep-talk om, at det var nerver. Alt, hvad jeg kom til at foretage mig nu, fra nu af, det blev psykisk betinget. Det var nerver. Og nu skulle jeg bare tage det helt roligt, for nu var der helt styr på det hele. Og snart så ville mit hjerte have det godt, og mit blodtryk ville have det godt. Så jeg gik hjem igen. Så sad jeg og læste alt om hjertesvigt, og fandt ud af, hvor tæt på døden jeg havde været. Og jeg var glad, rigtig glad for, at jeg havde overlevet. Og det var så den her vakse psykiater. Så gjorde jeg den største fejl, jeg nogensinde har gjort i mit liv. Jeg købte en fin flaske vin til den her psykiater, og gik op og sagde tak. At jeg var så glad. Jeg var så glad, jeg var storsmilet. Jeg havde aldrig haft det bedre. Mit blodtryk var fint. Jeg havde været op hos en privatlæge, og fået lavet hjertekardiogram, og hjertet det slog, som det skulle. Så jeg var så glad for, at jeg havde overlevet. Og nu blev jeg bondefanget. Han fortalte mig, at der måtte være noget helt galt med mit liv, siden at jeg i alt for ungen alder fik så alvorligt et hjertesvigt. Det kunne jeg ligesom ikke rigtig løbe fra. Med blodtryk på 230 kan man jo ikke løbe fra, at der er noget galt med ens liv. Så han foreslog, at jeg skulle begynde nogle seancer op hos ham, så han kunne give mig nogle værktøjer til at håndtere visse situationer noget bedre. Det sagde jeg desværre ja til. Så aftalte vi, at jeg skulle starte deroppe i januar 2006, hvilket jeg gjorde. Det første, han gjorde, da jeg kom derop, det var, at han tog en recept hen til sig, og sagde, så skal vi finde noget medicin. Hvorfor det, sagde jeg, så rankede han sig. Og så sagde han, det må jeg insistere på, det vil holde dit humør oppe. Og det var meget nødvendigt, fortalte han mig, nu hvor jeg havde dårligt hjerte, og jeg også skulle sidde og fortælle om, hvad det var, der trykkede mig i mit liv og gav mig stress, så var det meget, meget vigtigt, at jeg tog piller, der kunne holde mit humør op. Desværre havde jeg jo tillid til ham, han havde lige indirekte reddet mit liv. Så jeg tog imod den her recept der, og indløste også pillerne, og fandt først bagefter ud af, at det var alt for meget, alt for høj en dosis. Han gav mig udskrevet Zoloft 40 mg. Og i det efterfølgende, der fik jeg ikke nogen værktøjer til at håndtere nogen ting bedre. Det eneste, jeg var interesseret i, det var, om jeg ikke skulle have nogle flere piller. Da jeg var holdt op med at tage, da jeg havde spist alle mine Fontex op, så siger han, men så vil han, nu udskriver jeg Zoloft. Så ville jeg selvfølgelig vide, hvorfor det. Så siger han, ja, de er nyere og smartere, som om jeg skulle gå med dem i en kæde omkring halsen. Så, men så fik jeg altså Zoloft 50 mg. I maj måned holdt jeg op hos ham, hvilket var en stor lettelse, fordi jeg havde overhovedet ikke fået noget ud af det, andet end en masse recepter. Jeg var deroppe sidste gang, den 4. i 5. Og da jeg gik derfra, der havde jeg så mange. Jo, der han spurgte mig, om hvordan det gik med at falde i søvn. Og jeg fortalte, at det havde jeg fået problemer med. Jeg havde aldrig haft problemer med at falde i søvn ellers. Men nu havde jeg fået problemer med at falde i søvn og med at sove. Så udskrev han sovepiller, og så fik jeg ellers en stak recepter, så jeg kunne klare mig og have forsørget hele København med lykkepiller og sovepiller. Og benzodiazepiner. Han skrev også benzodiazepiner ud i stridestrømmen. Dem tog jeg altså så bare ikke. Men altså, så fortalte han, at jeg kunne sagtens tage en 3-4 sovepiller. Det gjorde jeg ikke. Jeg tog to. Men i hvert fald så gik jeg derfra med masser af recepter, og jeg tog jo også videre de her Zoloft. Så kommer vi frem til igen august måned. Der skete der noget meget mærkeligt, fordi jeg begyndte at få nogle voldsomme hallucinationer. Jeg har aldrig været et voldeligt menneske, men nu voldrede jeg mig i vold. Og det var læger, det skulle gå ud over. Jeg havde en aggression imod læger, så I ikke kan forestille jer det. Som, ligesom på sådan en widescreen, ikke? Nu bliver du ikke aggressiv. Nej, jeg bliver ikke aggressiv. Som ligesom på sådan, I kan forestille jer sådan en filmlærer, ikke? Widescreen i Technicolor. Der så jeg mig selv sparke døre op, og så væltede jeg ind, ikke? Hvor der stod læger i hvide kitler, og jeg havde en motorsav i hænderne. Og så savede jeg løs i dem, mens blodet det sprøjtede, og de skreg af. Og jeg havde filmhold i ryggen, og dagen efter så fortæller jeg inde på arbejdet, at jeg havde lyst til at lave to spændende dokumentarfilm, Motorsavsmassakren på hospitalet 1 og 2. Og så sagde en af mine kolleger, husk nu at skrive på plakaterne, ægte læger medvirket. Og det lovede jeg. Og så, jeg kunne jo ikke forstå de der, jeg kunne ikke forstå, at jeg havde det sådan. Og det var, jeg har aldrig elsket splatterfilm, men nu væltede jeg mig i blod og splat. Inden alt det, jeg begyndte, der sad jeg og var gået i gang med at skrive på en krimi, som jeg havde en aftale med forlaget om, mit forlag om. Og der havde jeg strikket en læge ind i handlingen, og han var egentlig tildelt en rigtig helterolle. Nu gjorde jeg ham til en skurk, og så sprængte jeg hans bil i luften og slagtede ham som en hund, ikke?
Og dagen efter, så kommer jeg glædestående ind på arbejdet og fortæller, at aften før havde jeg siddet derhjemme og slået en læge ihjel og sprængt hans bil i luften. Og så siger min kollega Biver til mig, hvorfor henlægger du ikke handlingen til en lægekongres? Så kan du få en hel masse af dem på én gang. Nej, men det var ikke lige så sjovt som at slå mig ihjel enkeltvis. Nå, men i hvert fald, det var jeg ved, og jeg kunne ikke holde det ud. Så jeg satte mig ned, ikke? Og så altså på tangenterne, ikke? For afløb der, ikke? Så en aften, jeg sidder der og skriver, det var sådan midt i august, endnu en gang, ikke? Så pludselig, så snurrer det i ansigtet, og i armene, og i hænderne. Jeg mister koordinationen. Jeg føler det som, hele mit ansigt er faldet ned. Og jeg løber ud på badeværelset, kigger mig i spejlet, og jeg lignede en bulldog, der havde fået en i ansigtet med en våd avis. Så stormer jeg ind og ringer til en natlæge, og ind til min nabo, der danværende nabo, hun var sygeplejerske. Og vi stod og talte sammen, da lægen kom. Og jeg kunne overhovedet ikke svinge læberne op af i et smil. Han tog mit blodtryk, det var på 210, hvilket jeg protesterede voldsomt imod, fordi jeg tog min blodtrykssænkende medicin hele tiden, som jeg skulle. Men der var ikke noget at gøre, jeg skulle indlægges. Så jeg røg afsted ind på Frederiksberg Hospital, hvor jeg dagen efter, de mistænkte en blodprop i hjernen, så jeg fik blodfortyndende medicin, og dagen efter, så fik jeg hjernen scannet. Der var ingen blodprop, og så blev jeg smidt ud igen. Så gik der lidt over en uge, så stod jeg ud af sengen, og så faldt jeg om på gulvet. Jeg kunne simpelthen ikke rejse mig. Benene, de var som gelé under mig, ikke? Jeg kunne ikke støtte på dem. Så på alle fire kravlede jeg ind i stuen, hvor min telefon står, og ringede ind til mit arbejde og sygemeldte mig. Og så ringede jeg til min kollega og veninde Susanne, som jeg så stod i kontakt med hele dagen, og rapporterede til efterhånden, som mere og mere mit system brød sammen. Ud på eftermiddagen, så begyndte jeg at snøvle og brøvle, og jeg kunne overhovedet ikke tale rent. Om aftenen, så begyndte jeg at miste synet, og så fortalte Susanne, at måtte jeg altså se at få fat og komme afsted på hospitalet, for nu brød hele min krop sammen. Det var sådan en forhindringstur med den første saks, der stak af fra mig, fordi i løbet af dagen havde jeg øvet mig på at stå lidt på benene, hvis jeg kunne støtte med noget. Men vi har sådan der, hvor jeg bor, der er sådan nogle terrasser, så når man står nede på gaden, kan man se op på terrassen. Der kunne den første taxachauffør, han kunne se, at jeg kom væltende ud, tabte mine sko, tabte min taske. Så han stak af, han troede, jeg var kanonfuld, ikke? Så han måtte op igen og ringe ind, og så kom den næste taxa, og han støttede mig ind på skadestuen, hvor jeg kom op på en briks og var sådan lidt af, som om jeg var sådan en omvandrende stand-up-komiker, der var blevet bragt ind, ikke? De morede så meget over mig. En sygeplejerske målte feber, og jeg rystede over hele kroppen. Jeg snøvlede, og jeg vrøvlede, og jeg våsede, og så løb lægen ud af lokalet, og så kom jeg tilbage igen, og han sagde, at det var noget psykisk. Jeg havde sikkert fået et nervesammenbrud, og jeg skulle gå på psykiatrisk afdeling. Det protesterede jeg imod, og det gjorde sygeplejersken også. Hun sagde, jamen der er feber. Jamen, jeg havde bare kommet afsted, og han havde ringet over, og jeg ville blive venligt modtaget. Så jeg protesterede, fordi jeg sagde, at jeg kan ikke se noget. Jamen, jeg skulle bare afsted, ikke? Så jeg begyndte at dele omkring på hospitalsområdet, og flere gange, der måtte jeg så standse folk og spørge, hvor det der psykiatri der, det lå. Endelig kommer jeg frem, og der kommer så en mand, og så spørger jeg, hvor den der psykiatriske skadestue var. Jamen, det var op ad trappen, så jeg kan ikke komme op ad trappen. Jeg var nærmest lammet i venstre side af kroppen. Så jeg tog en mund af armen og halede mig op og indenfor. Og der kom straks to psykiatere ilende, og de morede sig også meget over mig. Jeg fortalte, at jeg følte det, som om min hjerne den var brændt sammen, hvilket det øvrigt også skulle vise sig, at den var. Jeg kunne overhovedet ikke holde styr på tanker eller noget som helst. Jeg snøvlede, jeg brøvlede, og jeg var lammet i venstre side af kroppen. Nu blev der stillet en diagnose. Angst, depression. Og jeg havde fået 50 mg Zoloft. Nu blev de sat op til 150 mg Zoloft. Plus at jeg fik et antipsykotisk middel, der hedder Toxal. Så blev jeg spurgt, om jeg ville indlægges. Det havde jeg ikke ret meget lyst til. Så kunne jeg godt gå hjem, og så skulle jeg opsøge min nye læge dagen efter. Det gjorde jeg så også. Og da jeg stod over på ham, jeg var begyndt at svede. Jeg svedte så vandet, det havlede af mig og dryppede ned på min t-shirt. Så stod jeg op hos min nye praktiserende læge dagen efter. Rystede ikke på gelébenen, ikke? Det skriver han også i journalen, at mine ben føltes som gelé. Jeg var så lammet i venstre side af kroppen, så min venstre skulder, skriver han, var trukket op under hale. Men også vandet, det drev af mig. Men se, alt her, det var der jo råd for, ikke? Han udskrev hormonpiller mod alt det her vand, der drev ned af mig. Og så gav han mig en henvisning til fysioterapeut med de der lammelser der.
Og så var det jo straks værre med min psykiske tilstand. Der måtte jo have fat i en psykiater. Der gik sådan 14 dage, hvor jeg bare fik det værre og værre. Men så fik jeg at vide, at jeg skulle op på distriktspsykiatrisk. Der havde han sendt mig i dagpleje. Så jeg kom op på distriktspsykiatrisk, og der gik jeg op, og der fortsatte de. Der var ikke nogen undervejs, der overhovedet tog blodprøver. Og jeg må også sige, at på det tidspunkt, hvor vi nu er fremme her i august, september, oktober måned 2006, der var jeg holdt op med at gå op på hjertesvigtsklinikken. Fordi der går man et halvt år, og så er ens hjerte og blodtryk stabiliseret, og så skal man overgå til egen læge. Så var der ikke nogen, der holdt øje med mig. Der blev ikke taget blodprøver, der blev ikke taget blodtryk eller noget som helst, heller ikke op på distriktspsykiatrien. Så de fortsatte med 150 mg Zoloft, men jeg fik ikke noget antipsykotisk længere. Jeg fik det stadigvæk værre og værre, og jeg anførte, at jeg synes det var mærkeligt, at jeg var fuldkommen stiv i hele kroppen. Jeg var lam i venstre side af kroppen, jeg kunne ikke gå op og ned ad en trappe. Og anførte, at for 4 måneder siden var jeg hoppet ned i en vikingebåd på Roskilde Fjord, rodet ud på fjorden sammen med to af mine små børnebørn, hvor vi havde hejst sejl, og nu kunne jeg ikke gå op og ned ad en trappe. Men ved I hvad? Det er helt normalt. Det er helt normalt. Så da vi kommer frem til november, og jo, de skriver så, at de mente, at dosis skulle sættes yderligere op til maksimum. Maksimum, det er 200 mg. Det blev den dog ikke, men i november, der satte de den ned til 75 mg. Det fik jeg det ikke bedre af. Så slutningen af november, der prøvede de et nyt trick. Så skiftede de over til 30 mg cipramil. Og jeg fik det stadigvæk ikke bedre. Så i december, der skete lige inden jul, der skete det, at jeg følte, nu begyndte jeg at føle med hjertet. Jeg følte, at hver gang jeg tog et skridt, så var det som hjertet, det ville gå i stå. Og det fortalte jeg dem deroppe, og så grinede de bare og sagde, vi har ikke forstand på hjerter, vi har kun forstand på hjerner. Så måtte jeg selv ringe til privathospitalet Hamlet og bestille en tid for at få undersøgt mit hjerte. Så der tog jeg over lige inden jul og lå selv og kiggede på, at alle hjerteklapperne bevægede sig. Så skete der det en uge efter, lige inden nytår, der skete det, som reddede mit liv. Og det var, at min mave brød sammen. Min fordøjelse virkede ikke mere, og jeg ringede så op. Så satte jeg mig ned, selvom jeg var døbet til standardamme stedet, og vaklede rundt som sådan en anden narkoman. Så satte jeg mig ned, og så regnede jeg baglæns, hvornår alle mine fortrædeligheder begyndt. De var begyndt, da jeg fik Zoloft. Så jeg ringede op, og så sagde jeg, at jeg ville ikke sige til de der piller, nu var min mave brugt sammen. Så lød der, ha ha ha, en der hedder Else Haft, ikke? Hun, og jeg lyver ikke, hun grinede, ha ha ha, at din mave brugt sammen. Det bekræftede jeg, at den var, og så sagde jeg, at jeg ville ikke sige de piller længere. Og jeg ville hele taget udskrives. Det skulle så vise sig, at det begav, altså, der måtte jeg kæmpe for at komme ud. Men jeg havde taget min beslutning, jeg ville ikke tage de piller længere, og jeg har ikke taget dem siden. Tak for ordet. Og så vil jeg bede Jeanette Snell om at komme op og fortælle sin historie. Kan man høre mig så her? Jeg kan ikke love, at det her bliver lige så underholdende som Elzebeths historie. Eller lige så lang. Jeg er 46 år, og jeg er uddannet pædagog. Tidligere har jeg været faglig aktiv, studiepolitisk aktiv og haft flere bestyrelsesposter. Nu er jeg førtidspensionist. Grunden til, at jeg får lykkepiller, det er, efter jeg er færdig med min uddannelse, der får jeg job, og jeg får familie, og jeg får barn. Og jeg går hjem og hygger mig med min lille baby på forældreorlov og orlov. Og i den periode, der har jeg 2 ufrivillige aborter. Det medfører, at jeg bliver sygemeldt, så jeg ikke kan opstarte på mit arbejde, da jeg skal starte op efter forældreorlov. Som så betyder, at jeg får en uberettet fyring, som jeg skal have kørt igennem fagforeningen. Og det er en uberettet fyring, og jeg bliver for medhold i det. Men jeg går og har det skidt, fordi det er jo en krise. Jeg er igennem en krise.
Jeg får ikke noget særlig hjælp. Så min læge tænker, at der er noget galt med mig, og får sendt mig ud til en psykiater. Og der er jeg så ved en samtale, og han konstaterer så, at jeg har en depression. Og hvad hedder det, at det er hellere må få noget, der hedder Zoloft. Det starter jeg på noget, der hedder 75 milligram, og det er jeg på en 2-3 måneder. Jeg kan faktisk ikke huske forløbet der, men jeg mener, jeg er ude, og det bliver også sat op. Men vi kommer frem til, at det virker ikke på mig. Så efter de her 2-3 måneder, så kommer jeg på noget, der hedder Protiaden, som er et gammeldags depressionsmiddel, som han kaldte det. Det som TCA, kan jeg huske, der står i parentes. Det er så på i 2 år. Så stopper jeg fra dag til dag, fordi at jeg bliver gravid. Fordi man så også har været sygemeldt så lang tid, så er man jo også midt i forløb med kommuner og bliver presset fra ditten, dutten og datten. Og jeg er også tilknyttet i et projekt, mens jeg er gravid, fordi at vi skal jo finde ud af, at jeg skal ud og arbejde, når jeg er færdig med alt det her. Og de kan godt se, at jeg har det rigtig, rigtig skidt. Jeg græder meget, jeg kan ikke få hovedet og hale i nogen som helst ting. Og jeg tænker bare, lortegraviditet, hvad fanden sker der her? En ting, som jeg egentlig gerne lige vil nævne, det er, at da jeg holder op, ligger en dag på sofa, lige i starten af min graviditet, så tænker jeg, det er sjovt det her, jeg kan høre 2 hjerteslag, det kunne jeg ikke med min anden. Jeg kunne føle, at jeg kunne høre mit eget hjerteslag og min babys hjerteslag. Et eller andet var der i hvert fald med mit hjerte der. Så er jeg altså igennem et rigtig, rigtig langt forløb med mange ting. Men denne her omgang, der tager jeg i hvert fald Zoloft i 5 år. Og i perioden er jeg jo ude for en masse afklaring af forskellige art. Og jeg ender faktisk med at få en førtidspension, fordi jeg er så syg. Jeg er igennem skilsmisse, og det har en masse omkostninger for mig at have været på de her piller. Jeg har været op på den højeste dosis, har taget højeste dosis i mange år. Så det er... Er det ikke okay? Jo. Fint. Tak. Tak til Jeanette, og så vil jeg gerne bede Bente Ida Jensen. At man kan først stille spørgsmål bagefter. Hej, jeg hedder Bente, og jeg er 33 år gammel. Jeg er opvokset i det, man kalder en dysfunktionel familie, hvor det ikke rigtig helt fungerer. Indbyrdes med mor og far og datter og sådan forskellige. Og så er jeg født særlig sensitiv. Som ung går jeg i gymnasiet og føler mig udenfor, passer ikke rigtig ind og bliver mobbet. En dag vælter det hele. Jeg kommer hjem, jeg er trist. Jeg græder rigtig meget. Mine forældre, de kan se, at den er helt gal. Jeg har selvmordstanker. Jeg kan ikke mere, fordi jeg har klaret det op i 1,5 år, og ikke følt mig hjemme og blevet holdt udenfor. Så de tager mig med til lægen, og han spørger mig ud efter et spørgeskema, sådan ret hurtigt, og konkluderer, at jeg har major depression. Og jeg kommer på lykkepiller. Zoloft. De virker i starten på mig. Jeg begynder at mærke bedring efter 2 måneder, og kommer langsomt til at arbejde. Men det tager sin tid. Jeg synes i starten, de virker, og jeg er på dem i cirka 2 år, og kommer så af dem igen. Og mit liv, det kører ret godt.
Men jeg får så et tilbagefald på grund af dødsfald i familien, som jeg ikke kan håndtere. Og ja, kæresteproblemer og diverse ting. Så jeg bliver trist igen. Rigtig trist. Og denne her gang, der går det helt galt. Det går helt, helt galt. Jeg opsøger først psykolog. Han kan ikke hjælpe mig. Jeg opsøger dernæst en psykiater. Ja, men det er jo helt galt med dig. Det er jo en depression, du har. Du skal have noget medicin. Og jeg starter igen på medicin. Men denne gang virker medicinen ikke. Det gør det modsatte. Jeg får det værre og værre. Jeg bliver zombie. Jeg får øget angst. Jeg får øget depression. Jeg oplever en mikropsykose, hvor madvarer i et supermarked det bevæger sig ud for hylderne og ind i mit hoved. Jeg ligger sammenkrøbet på min forældres græsplæne i fosterstilling med lukkede øjne, for jeg kan ikke holde ud og have mine øjne åbne, fordi det hele smadrer rundt op i min hjerne. Jeg kan ikke udføre simple opgaver. Jeg kan faktisk overhovedet ikke noget. Jeg ligger bare deprimeret og sover, og er fuldstændig fra den. Jeg er indtil da rimelig social, indtil det her sker, sådan har været rimelig social igen med venner og sådan noget. Men nu går jeg fra at være en glad pige til at blive indadvendt. Altså jeg forandrer fuldstændig personlighed. Ja, jeg går helt i stå. Psykiateren, han prøver med forskellige lykkepiller. Jeg får adskillige forskellige slags, 5, 6, 7 forskellige præparater. Han prøver også at kombinere det, hvor han sætter noget gammeldags tricyklist sammen med noget nyere. Og han øger det i dosis. Intet hjælper, jeg får det værre. Jeg bliver henvist til psykiatrisk daghospital, hvor jeg også sidder ikke og kan holde det ud overhovedet. Jeg er bare zombie. Jeg får forstoppelse derhjemme. Altså jeg får forstoppelse, kan ikke komme af med min afføring. Mine læber, de sprækker. Jeg har mundtørhed. En patient på daghospitalet siger til mig, jeg har været indlagt mange gange på psykiatrisk hospital, men jeg har dog aldrig i mit liv set nogen så skidt som dig. Og jeg tænker bare, okay, ja. Personalet, de kan ikke gøre noget. Sygeplejerskerne, de aner ikke, hvad de skal gøre. Altså, de mixer rundt i forskellige... Vi prøver lige det der medicin, så prøver vi det der indtil der virker. En aften, så sidder jeg derhjemme igen og kan ikke komme af med min afføring. Og jeg har taget 20 kilo på også. Jeg går fra at være 73 kilo til at være 93 eller sådan noget. Og jeg tænker ved mig selv, da jeg er 21, at enten så dør du af det her vente, eller også så tager du dit liv, fordi du kan holde ud, eller også så gør du noget selv for det her, for de kan åbenbart ikke finde ud af, hvordan de skal hjælpe dig. Så jeg meddeler, at jeg skal trappes ud. Jeg vil trappes ud af det. Og jeg bliver trappet ud, og jeg bliver også dernæst rask faktisk. Jeg går faktisk fra at blive rask og til at flytte ud og klare mig rigtig godt for arbejde, og det hele det kører for mig. Ja, og på det tidspunkt, der får jeg så diagnosen major, altså jeg har fået diagnosen major depression med borderline træk. Okay. Men det kører godt for mig der med det der arbejde. Men igen, så er det vinter, og det begynder at gå lidt ned bakke for mig igen. Jeg har et stressende job i en børnehave. Jeg føler mig stresset, og jeg synes igen, jeg er trist. Og man gør jo alt for, at når du har et job, jamen, man vil beholde sit job. Så jeg opsøger læge igen, velvidende at ja, medicin og alt det der, men hvad gør man lige, ikke? Han kan jo se, at jeg er psykiatrisk patient tidligere, så han sætter mig på antidepressiv igen, og jeg tager dem faktisk, selvom jeg godt ved. Men jeg tror, at denne her gang, det kan jo være, de virker. De har jo virket en gang før, så det kan være, de virker nu igen. Så jeg tager dem, for jeg vil også gerne beholde mit job. Jeg får det faktisk ikke bedre. Det hjælper ikke. Jeg bliver bare mere stresset, og jeg har problemer med at sove. Jeg kan ikke sove om natten. Jeg har også en kæreste på det tidspunkt, og det ender også med, at vedkommende går fra mig. Så siger min psykolog, jamen
for lige at du kan klare det her kærestebrud, så må vi hellere sætte dig op i dosis. Så hun sætter mig op i dosis, får det stadigvæk ikke bedre. Jeg er så fortvivlet til sidst, så jeg stopper på mit job og tænker, nu tager jeg på højskole, fordi så kan jeg få det godt, eller så får jeg det nok godt derovre. Jeg tager på højskole, men det højskoleophold, det husker jeg som 50-50. Jeg var der halvvejs, og så alligevel var jeg det ikke. Jeg havde så mange problemer med at sove. Jeg var på Zoloft, så jeg har taget masse kilo på igen. Jeg var igen op de der 93-96 kilo. Jeg tager ikke med på en tur, de skal på, fordi det føler jeg, det er alt for stressende. Jeg har rigeligt i alle de mennesker derovre. Så der tager jeg bare hjem i weekenden og sådan noget. Simpelthen, altså, der er et eller andet, der er galt i hvert fald. Da jeg kommer hjem fra højskoleopholdet, så tænker jeg, det kan bare ikke passe, jeg skal have det på den her måde. Jeg har det altså, ligesom om jeg er på sløv, jeg er på halv energi. Så går jeg op til min egen læge og beder selv, selvom det lyder mærkeligt, men jeg beder selv om at blive henvist til distriktspsykiatrien, for nu må de lave en udredning, for de må finde ud af, hvad jeg fejler. Så ja, det får jeg jo så lov til, og kommer til distriktspsykiatrien, og jeg tænker bare, jubi, nu finder de ud af, hvad jeg fejler. Altså, der må jo være et eller andet andet, altså, fordi det kan jo ikke være, at der må jo være noget, ikke? Og de laver, nå, der møder jeg jo så en dejlig psykiatrisk overlæge, eller hvad vi skal kalde hende, og hun stiller rimelig hurtigt, efter 5-10 minutter, der stiller hun hurtigt, ja, du har da vist alle træk til, at du er skizotypisk. Så jeg tror lige, du skal have lavet en psykologisk udredning inde ved psykologen herinde ved siden af, så vi kan finde ud af, om du er skizotypisk. Jamen, det siger jeg så ja til, fordi at der må jo, det kan jo være, der er noget andet, så det kan jo være, ikke? Jeg tænker slet ikke over noget som helst sammenhæng med noget. Men jeg kommer til psykologen, han laver en udredning på mig over en 3 gange, og konkluderer, ja, jeg lider af skizotypi. Ja, og det skal man have antipsykotisk medicin for. Så det tager jeg imod. I ganske lille dosis, men nok til, at det ødelægger 2 til 3 år af mit liv, hvor jeg egentlig bare sover og ikke kan magte noget som helst. Intet, har ingen indkomst, har ingenting, ruder mig ud i alt muligt dumt. Og hun siger til mig, kom igen om 2 år, når du har fået det godt, da hun afslutter mig. Og så begynder. Og i starten, der synes jeg jo, de virkede, fordi jeg tager dem, og jeg synes jo, de virker. Ja, de virker, fordi de dæmper tankemylder, så jeg får nemmere ved at sove. Så jeg tror på det. Men efter jeg afsluttede ved hende, så får jeg det jo begyndende værre, for så begynder jeg at fungere i nedsat gear og magter ingenting og sover. Men efter at jeg har været på dem i 3 år, så bliver jeg sendt til en udredning, eller så kommer jeg til kommunen, fordi, eller jeg kommer så af dem igen, for jeg kommer til en ny psykiater, fordi jeg søger revalidering i forbindelse med, at jeg gerne vil tage en uddannelse. Og den nye psykiater, han tager mig så af det antipsykotisk, så jeg får det bedre. Sjovt nok, så får jeg det bedre igen. Han bibeholder mig så på noget antidepressivt, og jeg får så diagnosen borderline. Og generaliseret angst. Og ADHD. Og jeg prøver også nu ADHD-medicin, hvilket jeg overhovedet ikke synes virker på mig, tværtimod. Får i hvert fald problemer med at sove helt vildt meget. Så går jeg ved ham og er på det der medicin, og jeg får taget en HF over en 4-5 år. Og så tænker jeg bare, jamen, der må være noget terapi, der kan hjælpe med den her tilstand. Altså, der må være, fordi jeg kan jo godt mærke, at jeg stadigvæk fungerer skidt. Så jeg tænker, nu starter jeg noget terapi. Jeg finder noget terapi, jeg starter i. Og så kommer jeg i det terapi, og på tids, og der igen har jeg en kæreste, og der sker et brud igen. Og ja, jeg dykker igen, fordi det gør jeg ved adskillelse. Og jeg bliver indlagt på psykiatrisk hospital denne her gang. Og bliver opstartet i venlafaxin. Og så starter mareridtet igen. Jeg for denne gang har jeg selvmordstanker hver evig eneste morgen på det her medicin.
Plus at jeg på et tidspunkt ligger forkrampet på min forældres loft. Og tænker på, da de sidder nede i stuen, at nu vil jeg gå ned og slå dem ihjel. Den tanke har jeg, at jeg vil slå dem ihjel med, altså dræbe dem, og jeg tror faktisk endda med en kniv. Jeg har også på et tidspunkt en selvmutilerende, altså hvor jeg simpelthen skærer mig selv overfladisk i håndledet. Hvilket jeg aldrig har gjort før. Nogensinde. Altså sådan noget. Den her gang, der går det meget hårdt ud over mine tænder. Og mine ben hæver. Får simpelthen væske i benene. Og så får simpelthen huller i tænderne. Og jeg får igen mere angst, mere depression, mere af det hele. Det er så rædselsfuldt, og de der selvmordstanker, de bliver ved hver eneste morgen. Og den der terapi, jeg går i, jeg tror jo faktisk, det terapi, det skal hjælpe mig. Men der siger jeg så ude til min terapeut, ved du hvad, jeg har det bare så dårligt på det her medicin. Jeg har selvmordstanker på det hver dag og sådan noget, og hun gør intet i det. Ej, men nu skal du høre her, det er på grund af din diagnose, det er din borderline. Nå, okay, og jeg tænker bare, Men jeg er fuldstændig bundefanget, altså jeg har det så skidt, og jeg bliver ved hende, og jeg kan simpelthen ikke, jeg har ikke energi til at komme fra hende, altså. Jeg er ved hende, og lider faktisk sådan i 10 måneder, hvor hun så til sidst laver en, ja, da jeg så kommer efter 10 måneder, eller da jeg så beslutter mig for efter 10 måneder, jeg kan ikke holde det her ud mere, så kommer jeg til hende og siger, kan jeg blive bedt om at blive trappet ud? Jeg vil gerne trappes ud nu. Og hun ser eddikesur ud i hovedet. Ligesom om, det passer hende ikke, at nu jeg trappes ud af det medicin. Og nu har jeg min egen mening. Og da jeg så spørger, hvordan jeg skal trappes ud, så gør hun det bare. Så kan jeg mærke, det ved hun slet ikke. Hun aner slet ikke noget om det. Det kan jeg mærke lynhurtigt. Det er jo sådan ligesom, det er en måneds tid eller sådan noget. Så kan vi sådan trappe derud. Sådan noget. Jeg kan bare mærke, hun slet ikke styr på det. Så tænker bare, okay, jeg må gøre det lidt på min egen måde. Så jeg mingelerer lidt med det, og i løbet af 2 måneder, så er jeg ude af det. Og så går jeg direkte ned, fordi det var for hurtigt i forhold til, at jeg er særlig sensitiv. Og nu har jeg så ikke været på det medicinen i 10 måneder. Jeg har nok prøvet omkring 15 forskellige slags lykkepiller og 2 forskellige slags antipsykotisk. Men jeg har ikke været på medicinen nu i 10 måneder. Der er aldrig nogen, der har lavet blodprøver af, om jeg kunne tåle medicinen, eller jeg har ikke fået taget EKG eller noget i forbindelse med, hvordan det sådan har virket på hjertet. Og der har ikke været noget der. Men nu døjer jeg så med eftervirkninger af, at jeg har haft en vanvidsudtrapning. Tak til Bente. Og så vil jeg bede Lars Milling Christensen om at komme op og fortælle sin historie. Goddag. Mit navn er Lars Milling Christensen. Min historie er jo ligesom alle andres. Man går ned med stress. For angst. Ens hverdag falder fra hinanden. Og så går man jo til lægen. Og som den nemme løsning, så får man jo lige en stak piller. De virker sgu fint. Det første stykke tid. Det tager lige toppen af angsten og stress. Og gør man sådan set prøver på at få et liv igen. Men som det så tit sker, man dykker igen og går til lægen. Du skal have nogle flere piller. Så starter fra at få 10 milligram og ender op på 100 efter 5 år. Hvor jeg selv kan se, at nu går det den gale vej med det hele. Jeg fik blandt andet tinnitus, svedeture, angstanfald, ømled. Og kunne se, at det blev sgu ikke bedre af at spise de piller. Og min læge, han mener jo bare hele tiden, at du skal op på 200 milligram. Jeg siger, nej, det skal jeg ikke.
Nå, men hvorfor? Siger man, jeg har fået tinnitus. Svedetur, hedetur. Alle bivirkninger, som der kommer frem nu, ja. Han mener bare, at jeg skal fortsætte med pillerne, men efter min egen overvejelse, så vælger jeg at stoppe fra den ene dag til den anden. Og det kan ikke anbefales. Langt fra. Men det giver lige et par måneder i sengen derhjemme at trappe ud af de piller. Og havde jeg kendt til de bivirkninger, som af pillerne giver nogle mennesker, så har jeg aldrig startet med at tage dem. Sådan er det. Okay. Tak. Tak til jer. Og så det sidste vidne, og vi har glemt, jeg har glemt Maj-Britt til sidst, Maj-Britt Andersen, fordi Maj-Britt har et helt andet forløb. Hun repræsenterer den nye, moderne type, som får antipsykotisk med det samme. Værsgo, Maj-Britt. Tak. Ja, jeg hedder som sagt Maj-Britt Andersen, og jeg er født i 1960 i København. Jeg arbejder til daglig som leder af en daginstitution, og der har jeg været ansat i lige knap 25 år. Jeg er i den heldige situation, at jeg aldrig har haft en depression eller en anden form for psykisk krise. Jeg har heller aldrig nogensinde spist psykofarmika af nogen art indtil 2010, hvor jeg 50 år gammel, efter nogle år med intensiv stress, dødsfald i familien, problemer med min teenage-datter, problemer omkring min bror, som optager mig meget, problemer på arbejdet med en bygning, der skal vedligeholdes, som vi ikke kunne skaffe penge til, lidt problemer med nogle forældre. Min overgangsalder begynder også her at tage fart, så der var ligesom nok til at forstyrre det hele. Jeg vil selv påstå, at jeg var i voldsom stress. Jeg blev mere og mere forvirret. Jeg kunne ikke sove om natten. Jeg tabte 12 kilo. Jeg begyndte at gå rundt om natten i stedet for at sove og blive mere og mere, hvad man vil kalde en manisk opførsel. Til sidst erkender jeg, at jeg ikke selv kan komme ud af den her situation og beder om at få hjælp. Jeg bliver hentet i min lejlighed af en psykiatrisk udrykningslæge og en chauffør. Lægen han er i min lejlighed en lille halv times tid, hvor jeg forklarer min situation, og vi bliver enige om, at jeg gerne vil indlægge, så jeg går i gang med at pakke nogle tasker og siger til psykiateren, at jeg går ud fra, at de kører mig til en åben afdeling. Og det siger han, at det kan han ikke love mig. I ambulancen får jeg 2 tabletter, som jeg får besked på at spise, og jeg tænker, det er nok sådan noget beroligende, ligesom hvis man skal opereres, og spiser dem. Det viser sig at være 40 milligram Zyprexa. Jeg bliver meget underligt tilpas af de her piller, men det er egentlig meget rart. Da jeg når frem til hospitalet og skal forklare min situation for lægen, så er min tunge nu opsvulmet, og jeg har det rigtig mærkeligt. Og når jeg forsøger at tale, min mund er også fuldstændig udtørret. Jeg kan faktisk stort set ikke tale, så jeg skal forklare min situation foran lægen, og jeg lyder ærligt talt som en svært retarderet person. Det var meget ydmygende. Så hvad lægen har fået ud af det, det ved jeg faktisk ikke rigtigt. Lægen skriver her, første dag, at ved yderligere behov, jeg har fået de 40 milligram Zyprexa, så kan jeg få oxazepam, der må jeg godt få 90 milligram i løbet af dagen. Derudover så kan jeg godt få 20 milligram Zyprexa ekstra, og jeg kan også få noget imuklone, 7,5 milligram. Så vidt jeg ved, så er meget af det, der skete under indlæggelsen, kan jeg ikke huske. Så vidt jeg ved, har jeg ikke fået alt det her. Jeg tænker, det vil man måske ikke rigtig overleve. Det var noget af en cocktail.
Jeg var fuldstændig rolig og samarbejdende. I min journal står der, at medicinen er givet for at sikre en sikker kørsel. Min medicin i de 6 uger, jeg var indlagt, var daglig 40 mg Cyprexa. Plus det, de tilførte, når jeg begyndte at opføre mig mærkeligt, og det gjorde jeg i den grad. Min journal står der, at jeg har, hvad der svarer til en hypermani, udløst af psykisk og fysisk stress. Og har ikke, udviser ikke psykotiske symptomer. Men det begynder jeg så at få. Så altså meget af det, jeg har oplevet, og hvad der har udløst de her forskellige ekstra medicineringer, det kan jeg ikke huske. Men i hvert fald, så bliver der med tiden i de første 3 uger tilført forskellige slags medicin, og jeg kan se i min journal, og dem, som kender mig, kan høre, at jeg får det faktisk værre og værre. Patienten har ingen sygdomsindsigt, og det skyndes ikke hensigtsmæssigt at forsøge at nå igennem til patienten med yderligere informationer, står der for eksempel på 3. dagen på Cyprexa. På 4. dagen på Cyprexa, der har jeg også fået tilført noget beroligende. Er det her? Nej, det er 5. dagen. På 5. dagen, efter alt det her sjove medicin, der skal patienten, det er så mig, forsøges motiveres for ECT-behandling. Elektroshock. Og jeg vil sige, at det fik de fleste af dem, jeg var indlagt sammen med. Det var helt almindeligt. Jeg så dem blive kørt ned i fuld narkose, og jeg så dem, når de kom tilbage, og jeg så dem, når de var blevet sig selv igen, og spurgte dem, hvordan de havde det, og det vidste de ærligt talt ikke. De var meget forvirrede. Jeg ved ikke, hvorfor jeg undgik ECT, men det undgik jeg. Men man kan sagtens give det under tvang, og det blev også gjort. Ja... Hvad skal jeg sådan sige mere? Jeg ender med en diagnose, som hedder bipolær affektiv sindslidelse, PT-mani med psykotiske symptomer. Og jeg anbefales, da jeg bliver udskrevet efter 6 uger, resten af livet at spise lithium. Ja. Jeg tror, jeg fortæller resten efter pausen. Ja. Tak til mig, Britt.